Krigen i Afghanistan begyndte den 7. oktober 2001 som en reaktion på terrorangrebet den 11. september 2001, hvor 19 al-Qaida-medlemmer kabrede 4 fly og fløj ind i Twin Towers med et fly til hvert tårn, og et fly ned i Pentagon, som er USA's forsvarsministerium. Det sidste fly skulle have fløjet ind i Det Hvide Hus, men de fejlede, eftersom personalet kabrede flyet tilbage. Begivenheden, som blev kaldt 9/11, startede krigen mod terror. Det angivne formål med invasionen af Afghanistan var at fange Osama bin Laden, ødelægge al-Qaida og fjerne Taliban-regimet, der havde støttet al-Qaida. USA og Storbritannien førte an i en kampagne, der primært bestod af luftbombardementer, men også med landtropper, der primært udgjøres af den nordlige alliance. I 2002 indgik britiske og amerikanske landtropper også i kampene. Senere deltog også andre NATO-tropper, blandt andet danske, i kampene. Invasionen fjernede Taliban-styret fra magten, men siden invasionens afslutning har Taliban-tropperne fortsat bekæmpet den vestlige invasionsstyrke. For de vestlige invasionsmagter har krigen været mindre succesfuld, når det gælder om deres mål om at hindre al-Qaidas bevægelsesfrihed. Siden invasionen af Afghanistan blev mindre stabil på grund af øget aktivitet blandt krigsherrer og Taliban-tro styrker, voksende illegal narkoproduktion og en skrøbelig regering med begrænset kontrol uden for hovedstaden Kabul. Der er sat en mindestatue op for mindes danske døde soldater. De er blevet indgraveret i statuen, som står på Høvelte Kaserne, der ligger lidt ude for Birkerød.